Hej og velkommen til denne her video. Velkommen tilbage til Mester Momin til Lego. I dag vil jeg gerne vise, hvad den her seje Lego Teknik, det står der også her, Lego Teknik del 2 dumper godt kan. Og hvis I har lyst, så kan I se den anden ting af den her. Man kan lave to ting ud af den. Og det her, det er ene ting, som jeg har lavet en video om, og den må I gerne se, hvis I har lyst. Og det er den her, jeg har lavet. Så først vil jeg gerne vise jer den her bog til at lave den med. Så lad os se at komme i gang. Den er ligesom de andre Lego Teknikker, og nu vil jeg gerne vise, hvad den her Lego Teknik kan. Så lad os se at komme i gang. Hvis man drejer det her, så kan I se, så drejer dens hjul, og det er ret sejt bygget og lavet, synes jeg. Men altså, hvis man trækker her, så går den op, ned. For eksempel, hvis man har sådan en boks, så kan man gøre det her med den. Et eller andet. Og så kan måske, hvis man gør det her med den, så kan også trække selv. Det ved jeg ikke. Det kan jeg måske prøve en gang. Men jeg har ikke lavet den her video før, og så kan den dreje her, og så når den kører, og så kan den gøre nogle seje ting. Og så tak for I så den her video. Hvis I kunne lide den, husk at give en like. Og hvis I kunne lide den anden video, jeg lavede, så må I også give den en like. Så vi ses. Farvel!